Hej alle sammen. Jeg har været på hemmelig mission i dag. Sidder og holder øje. Og så prøver at få dagen til at rige. Så jeg håber, I kan genkende det, jeg snakker om. Det synes jeg, er klar? Yes! Okay. Monica fra WHO fortalte os lidt om sundhed på et højere niveau. Og det er vigtigt, at alle lande kan stå ved og holde sammen om kampen for sundhed. Og Peter valgte at beskrive, hvordan man får det stærkeste liv i et 0-100 års perspektiv. Det handler om at tænke smart og sørge for at give børnene den bedste start. Fokus på én politik kan kun give kaos. Derfor skal vi tænke i sundhed på tværs. Det er svært at blive skuldret, hvis man har mentaler, sund robusthed. I Norge viser de, at viljen er til stede, for nu har de også fået politikerne med. Og bagefter fik vi solet os lidt, da vi sammen gik ud på temagruppevisit. Med mad og måltid havde idéer, der beskriver, hvordan sunde baner kan gamle vores skoleelever. Når de ved trætte af matematik og ordopgaver, kan de komme ud i de friske skolehaver og lære, hvilket metode man bruger, når man efter lever jord til bord. Hvis man ikke får lidt luft, er det åndfærd, og så vil det også godt lære, hvordan man dyrker grøntsager. Kampen mod tobak skal vi ikke opgive, for nu er 17 kommuner rent faktisk røgfri. I Varde har de fundet på noget genialt, for her kan man få rygestop digitalt. Vil man stoppe som nikotinforbruger, kan man blive guidet gennem live videoer. Det kan fx være hjælp for en enlig mor. Hun kan bare få kurset fra sit skrivebord. Og hey, hos alkohol var det svært at lade være at falde. For man var rundt med sådan en alkobrille. Men kommunerne, de følger deres handleplaner og holder øje med tørstige folks alkovaner. Og mental sundhed snakker om det dobbelte kram. Men banken kan være skyldig, at det er svært at knokle sig frem. Og derfor skal man huske, at man skal ikke gå i selvsving. Vi skal prøve at ændre på barkens hældning. Natur, udliv og sundhedsfremme gjorde alle mine busvaner til skamme. Så for nu er jeg ved at droppe mit rejsekort og sørge for at lave lidt mere aktiv sport. Og Tine fortalte, det kræver en rette om, hvis forskning og praksis skal gå hånd i hånd. Det handler om, at du snakker med den anden, for både forskere og kommuner er afhængige af hinanden. Men det kan nogle gange være en udfordring at samarbejde med praksis og forskning. Forskning er godt, men ikke altid så taktisk, når man ikke har tænkt på, hvordan man skal gøre det i praksis. Men hvis man gerne vil bygge en stabil bro, skal begge parter altså kunne gå i dialog. Og så var der Anna Palmbaum. Hun fortalte, at naturen er god for os alle sammen. Men mental sundhed kan også være en utrolig trang til at stå op om morgenen og se en solopgang. Det er for eksempel, at naturen er meget værd. Et dejligt værd, grantager, kan styrke vores samvær. Men hvad naturen er svært at sige? Er det det uberørte, det grønne eller det landlige? Tja, du kan i hvert fald få ro i dit sind i dag, hvis du hver eneste dag får set et træ. Og jeg tror, at skoven vil blive uhyre populær, hvis der er lidt flere vilde dyr. Thank you.